Jeg tænker, de fleste af jer kender mig. Jeg hedder Farhan. Jeg er teknisk træner her hos Dahua Nordic og står for certificering, undervisninger som den her slags, og præsentationer og tester en hel masse produkter til dagligt også, for dem af jer, der ikke kender mig i forvejen. I dag skal vi snakke lidt om det her Project Design Tool, som er fra Dahua, som er under rivende udvikling i øjeblikket. Der er stadigvæk en hel del ting, der ligger og bliver implementeret mere eller mindre på ugentlig basis. Så har I nogle forskellige forespørgsler til det, skal I endelig komme med det, så kigger vi på det. Men i dag skal det handle om projekteringen blandt andet. Jeg ved, der har været en stor efterspørgsel på at få en eller anden form for projekteringsværktøj. Vi har allerede haft et, som har været et offline tool, som har været i vores toolbox. Det her er så en lidt nyere udgave af det, som vi kommer lidt nærmere på. Godt. Hvad er Dahuas Project Design Tool? Det er et værktøj, som er cloud-baseret, som er til de her et CCTV-projekteringsværktøj, som gerne skulle give jer mulighed for at kunne logge ind på en konti, og så har I alle jeres projekter lagt ind der i forhold til tegninger og planlægninger. Det kunne være, at man godt vil referere til et eller andet tidligere projekt, man har lavet, så kan man bruge lidt og kopiere lidt over derfra, fordi mange gange så er det nogle af de samme krav, vi møder derude i marken. Inden det er, at jeg fortsætter, så optager vi webinaret her, så vi har mulighed for at dele det. Skal I selvfølgelig bare skrive til mig, hvis der ikke gerne vil have, at jeg deler det. Udover det, har I nogle spørgsmål til det, så kom gerne med dem. Efterfølgende, det vil være lidt nemmere for mig at håndtere, i og med det er mig selv, der sidder og administrerer alle de forskellige ting, der skal skifte osv. Men tilbage til emnet. Det er et cloud-baseret værktøj, så vi vil gerne give folk mulighed for, at det ikke bare ligger på en eller andens computer og summer rundt, og sker der noget med den computer, jamen så er en hel masse af de her projekteringer gået tabt. Den del giver super god mening at have i en cloud. Det næste del, det skal hjælpe med det her værktøj, det er, at vi skulle gerne kunne få en væsentlig bedre planlægning. Det vil sige bedre planlægning i form af, at vi har mulighed for ikke at forestille os en hel masse ting, det vil sige 40 forestillinger. En god projektering giver typisk også anledning til at luse ud i nogle af de fejl, man typisk vil møde, hvis man bare hopper ud i opgaven og begynder at skrue ting op. Så tit og ofte ender man i sådan nogle her situationer, og dem vil vi helst gerne undgå, og det er derfor, man gerne skulle have en bedre planlægning, så man har færre forestillinger, så det ikke bare er, men jeg tror, det er okay. Det her med, at det er sikkert godt nok, eller hvordan er kvaliteten, den er god. Det kan være svært at forholde sig til for en slutkunde, eller for mig lige så vel, hvis nogen kommer og siger, det er en god kvalitet, eller det er en hurtig bil, eller hvad det nu kan være. Så færre forestillinger. Udover det, så er det et værktøj, der giver mulighed for, at man kan bruge det med Google Maps. Det vil sige, at man kan lave sin projektering på direkte. Du har ingen lyd. Er der andre, der heller ikke kan høre mig? Så har vi selvfølgelig et problem. Er der andre, der kan høre mig? Okay, fint. Så må du lige kigge på... Godt. Så må du lige kigge på, Mads, om det er noget højtaler eller noget, der ikke er slået til, eller hvad det nu er. Ellers som sagt, så er det optaget, så du får mulighed for at kunne se det uagtet. Som jeg var ved at sige, det kan bruges sammen med Google Maps. Det vil sige, at vi behøver ikke nødvendigvis at skal have tegninger fra slutkunden. Det vil jeg anbefale, man gør, fordi de vil altid være mere målfaste. Men ellers så kan man som sagt bruge Google Maps. Det kan være, at man gerne vil lave en hurtig, simpel projektering. Det skulle gerne gøre det lidt nemmere. Så hvis jeg springer til 2 punkter frem, give kunden et hurtigt overblik. Det er lige præcis det skal være med til. Man behøver ikke at skulle lave en super detaljeret planlægning, hvis det er en simplere kunde. Men alligevel så fremstår det meget professionelt, at man faktisk har lavet en tegning, og man har mulighed for at kunne vise kunderne, det er det her, du skal forvente at kunne detektere på. Hvis det er noget perimetersikring, så kan man sikre sig, at det er den afstand, man kan detektere på. Eller hvis kunden siger, jamen jeg vil gerne se meget bredere, eller hvis man nu gerne vil gøre rede for, hvorfor man egentlig ikke behøver at skal se så bredt, det kommer jeg også ind på om lidt. Det er det gerne skulle hjælpe med. Så fokuserer det på TVO-produkterne. Det vil sige, lige nu som det er, så kunne jeg godt tænke mig, at der kom væsentligt flere forskellige produkter ind, vi kunne smide ind i vores projektering, men det er ting, man vil smide ind i senere opdateringer også.
Udover det, så skulle de gerne hjælpe os til at designe en løsning i forhold til udbudsmaterialer. Når vi snakker udbudsmaterialer, så kender de fleste af jer garanteret de her TVO-krav inden for sikkerhedsbranchen også. Det er de standarder, man bruger. Man læner sig op af den her IEC-standard, som egentlig gør, at vi kan have en eller anden fælles forståelse for kvalitet. For dem af jer, der har været på mine certificeringer, der snakker vi om nogle af de her ting, det her med at kunne gøre rede for, hvilken kvalitet det er. Vigtigst af alt, når man laver en komplet projektering af et projekt, så skal vi gerne kunne give en mulighed for at kunne lave en ensartethed af kvaliteten, eller kunne forsvare, hvorfor det her er vigtigt at kunne se tydeligere kontra det andet område. Så det er det, de gerne skulle kunne give mulighed for. Så som sagt, det er en EN-standard, man bruger i Europa i forhold til at kunne detektere, observere, genkende, identificere. En af de ting, der er rigtig, rigtig vigtige, man forstår og husker på, det er, der er en meget stor forskel på specifikt, når vi snakker at kunne detektere en person, fordi her snakker vi visuelt. Her snakker vi ikke om at detektere en person med parametersikringsalgoritmer, det vil sige nogle af de her IVS-linjer områder. Det er to vidt forskellige ting. Det ene det er visuelt, hvad vi kan detektere, som der også står form, farve. Det vil sige, hvilken form er det noget, der minder om en bil, eller er det en person, eller hvad er det nu? Og når vi så skal over i observere, jamen, så kan vi begynde at se, at der er nogle nummerplader, eller der er nogle personer, eller der er nogle ansigter. Vi kan dog ikke genkende eller læse karaktererne, og går vi længere og længere ned i Recognize og Identify, jamen så vil man typisk kunne se, at kravene bliver skrabere, det vil sige, at der skal flere pixels per meter. Det vil sige, at vi skal have et mindre område, vi sidder og kigger på, for at sikre os, at vi får så høj en kvalitet som muligt. Og det gælder fuldstændig det samme, om det er dag og nat. Tit og ofte stiller det nogle højere krav til, hvis vi faktisk også gerne ville kunne se noget visuelt tydeligere, så snakker vi bedre kamera, bedre sensorer osv. osv. Men det er ikke det, den her del handler om. Så som sagt, man kan se det på alle vores datablade i forhold til de afstande, du kan detektere på, genkende på, observere på, så man har en eller anden form for idé om, hvad er det, jeg har arbejdet med. Men igen, en fælles forståelse for kvalitet, det er sådan set den simple forklaring. Så står der visuelle, og visuelle, det betyder jo sådan set, det er til de almindelige gængse kameraer. Hvis vi så går over og snakker termiske kameraer, så er det nogle andre kriterier. Ja, det er det her, det gerne skulle undgå, at vi oplever den her del. Og jeg vil også typisk anbefale jer at give folk nogle eksempler på, hvad er forskellen? Hvad vil det sige, når man kun detekterer? Eller hvad vil det sige, når man kan identificere? Hvor meget forskel er der på kvaliteten? Fordi det gør lige pludselig, at folk begynder at have en forståelse for det her. Vi behøver ikke at skal nævne alle de her pixels per meter, alle de her forskellige ting over for kunden, men give dem nogle billeder at forholde sig til. Det er meget nemmere. Men som jeg var ved at sige, når vi begynder at snakke termiske kameraer, så har man en anden standard, man læner sig op af. Det er typisk en standard, som hedder Johnson's Criteria, som egentlig er en standard, en videnskabsmand, der hedder Johnson, startede i 2. verdenskrig omkring 1950, som egentlig gjorde, at man fik en ensartethed i forhold til at kunne detektere personer eller køretøjer. Fordi det er klart, der er en stor forskel på, hvis vi snakker visuelle kameraer. Vi kan lave noget ansigtsgenkendelse på visuelle kameraer. Det kan vi altså ikke med et termisk kamera. Så skal de i hvert fald være en helt vanvittig opløsning. Eller jeg vil gå så langt så at påstå, at den vil ikke være tydelig nok. Stort set lige meget, hvad vi gør i forhold til termiske kameraer. Så for termiske kameraer, der kan I se, der ser den en lille smule anderledes ud. Når vi snakker om at kunne detektere noget, så snakker vi om, at vi kan se, at der er noget, eller der ikke er noget. Og hvis vi så går længere ned, så kan vi begynde at finde ud af, om det er en person, eller om det er et køretøj. Og efterfølgende kan vi så klassificere den her persons karakteristik i forhold til, er det en lastbil, er det en personbil, er det en person, civil, er det en soldat, eller hvilken type ting, eller er det en bygning, er det en skole, et hospital, eller en tankstation. Det er det, der menes, når vi begynder at snakke om termiske kameraer. Så det er vigtigt, at vi læner os op af nogle af de her standarder for at have en form for ensartethed. Det er også det her, der skal gøre det nemmere for os at have en forståelse for, når vi så snakker algoritmer i forhold til at kunne detektere. Så det er klart, en ting er her, at vi kan skelne mellem tingene, men så snakker vi visuelt, når vi begynder at skal gøre det med algoritmer i forhold til at analysere på
at trigge en regel baseret på en person eller et køretøj, så er det nogle andre krav, der gælder. Så det er meget vigtigt, at man forstår de her forskellige krav, der er, de her termiske krav, Johnson's Criteria, og den her DOI, som jeg viste jer før, de her IEC-krav, der er der, det har ikke noget at gøre med algoritmer, fordi algoritmer og analyseregler, de er proprietære per producent. Så der kan der være nogle producenter, der kræver, at der skal være flere pixels til rådighed før kontra andre producenter. Så hvem er det her værktøj til? Værktøjet er egentlig til de her forskellige installatører, der kan være, for at kunne forsvare, hvorfor man har valgt at placere kameraerne her og der. Hvad er meningen med det? For mange gange det her med at lave en installation, skulle man helst gerne kunne forsvare. Lidt ligesom i elbranchen har vi også en hel masse krav, en hel masse værktøjer, der gerne skulle kunne hjælpe os med at projektere rigtigt, når vi laver elinstallationer derude. Det vil man også gerne bruge noget mere tid på i forhold til CCTV-verden. Der findes et hav af rigtig, rigtig gode værktøjer derude, men allerede bruge fra forskellige producenter, uvildige virksomheder, som også er rigtig, rigtig gode. Men for os giver det selvfølgelig mening, at vi også begynder at promovere et værktøj, vi selv har kontrol over, og vi selv har mulighed for at kunne tilpasse og justere. Så det er stadigvæk i en forholdsvis spæd start, at det her værktøj er, men jeg synes, det er vigtigt at introducere til det. Men som sagt, installatører kan gavne af det, og rådgivere kan gavne af det, risikorådgivere i forhold til, hvordan og hvorledes skal løsningen designes, kunne den designes, hvad kunne være et muligt setup. Det er lige så vel til distributører, så man sagtens kan hjælpe sine installatører med at lave en projektering, for tit og ofte sker der det. Der kan være noget udbudsmateriale, hvor man gerne skulle lave en projektering ud fra. Det her skulle gerne være med til at give en bedre forståelse af, hvorfor er det distributøren eller rådgiveren eller installatøren har valgt at placere tingene, som han har. Hvilke modeller er det, han har valgt, på baggrund af hvad. Og lige pludselig så giver det meget bedre mening, når vi snakker projektering og valg af bestemte kameraer. Typiske fejl. Hvilke fejl ser jeg typisk derude, som jeg synes er vigtige at tage hånd om? Ting og sager, vi skal være opmærksomme på, når vi arbejder med video, specielt i projekteringsfasen. Det kan typisk være sådan noget som installation. Den fysiske installation, hvordan den er lavet, der er garanteret rigtig mange af jer, der tænker, ej, sådan installerer vi det aldrig. Og det er jeg jo selvfølgelig rigtig glad for. Det skal I fortsætte med at lade være at installere sådan. Men det er en måde at gøre ting forkert på i forhold til installationsdelen, lige så vel projekteringsdelen eller manglende projektering i forhold til hvilke materialer, junction boxes, der skulle have været brugt, panserslanger, alle de her forskellige ting. Men en anden måde at gøre det på, selvom man er professionel og man ikke laver de her fejl, så kan man stadig godt lave en masse fejl, selvom man har forstået, hvordan et kamera skal installeres. Bare fordi man har forstået, hvordan det skal sættes op på væggen, er ikke ens betydende med, at det giver mening. Som I kan se eksemplet her, en af de udfordringer, der typisk er, det er, at de områder, der er ude i siderne, de er monitoreret rigtig fint, men det er i midten, der har vi en blind zone, eller et område, hvor vi ikke kan se noget som helst, som egentlig gør, for mit vedkommende, at løsningen falder meget til jorden. Så det vil sige, at nogle af de her ting skal vi kunne forsvare, det vil sige, jeg kommer lidt ind på det om lidt, hvorfor jeg har valgt, som jeg har valgt, men en fordel kan tit og ofte være at vælge at bytte lidt om på ting. Det vil sige, placere nogle af kameraerne meget længere væk, men at zoome meget længere ind. Det gør, at den vinkel, der typisk er på personer og på ansigter, bliver meget bedre. Det vil sige, at vi kigger ikke ned i håret på folk, for tit og ofte vil vi gerne have en eller anden form for mulighed for at genkende noget. En tredje måde at kunne lave tingene forkert, garanteret en masse af jer, der har prøvet det før, eller kender nogen, der har lavet det sådan. Det her eksempelvis fra mit hus, nu har jeg bare lige prøvet at zoome det ud for at prøve at vise jer, hvad er problemet med det her? Som I kan se, vi har betalt for, i det her tilfælde, 4 megapixel, men jeg tror godt, vi kan blive enige om, der bliver vel brugt en tredjedel, eller måske en fjerdedel af billedet, som er brugbart. Kan vi ikke godt blive enige om det? Så vi spilder en masse pixels, som er fuldstændig ligegyldigt. Det kunne vi have brugt meget bedre, hvis vi vælger et rigtigt kamera, der egentlig passer til løsningen. Så det vil sige, sørg nu for, at I ikke ender i de her situationer. Dem kan vi godt undgå ved at lave en god projektering. Så som start, så er det vigtigt i hvert fald, at man får lavet en fornuftig plan, som der også står, hvis ikke man sørger for at lave en plan, så har man en plan, der hedder, at man fejler. Så det vil vi gerne undgå. Så hvad er en god plan i forhold til, hvad jeg i hvert fald synes? Det er ikke noget, I behøver at skal synes er en god plan. Det første, det er jo, at vi sørger for i hvert fald at have en idé om lokationen. Er det en lokation? Er det flere lokationer? Er det flere etager?
Er det indendørs? Er det udendørs? Mange af de her parametre er ret vigtige at have en forståelse for. For det nytter ikke noget, man hopper over i projekteringsværktøjet, hvis ikke man har planlagt det her ordentligt. Så sørg nu for at starte den vej med at finde ud af, hvad er scopet, og man kan sige, hvad er omfanget af den her opgave i forhold til lokationerne. Finde kort og alle de her forskellige ting. En anden ting, det er krav, udfordringer. Og når jeg snakker om krav, så er det ikke sikkert, at kunden lige pludselig dukker op og så siger, ja, men vi skal gerne kunne se 250 pixels per meter hele vejen rundt om bygningen. Det har de ikke noget begreb om. Men når jeg snakker krav i det her tilfælde, så snakker jeg om, hvad er det, vi gerne vil detektere på? Eller er det overhovedet detektering? Er det bare observering? Er det bare monitorering af et område, nogle maskiner, vi skal se? Er det noget, der bliver for varmt? Noget, vi gerne skal bruge noget termisk kamera på? Har kunden et krav om, at de gerne vil kunne se nummerplader tydeligt? Har kunden et krav om, at der er nogle bestemte områder, der ikke må være mennesker, men kun køretøjer? Så alle de her forskellige ting er ret vigtige lige at få afdækket først i forhold til krav eller udfordringer. For tit og ofte kan det godt være, at folk ikke helt ved, hvad deres krav er, men de kan fortælle jer, hvad for nogle ting de slås med, hvor de egentlig er kommet hen til at snakke med jer i forhold til videodelen. Næste del, det er kritiske områder. Det vil sige, hvis vi snakker perimetersikring, hvor lang en perimeter er det? Er det 100 meter, 200 meter, 500 meter? Er det 50 meter, vi gerne vil detektere på? Som jeg også nævnte lige før, afstanden er også vigtigt. Det vil sige, at når vi snakker perimetersikring, så er der jo ikke nogen krav om, vi snakker 2 meter, 1 meter, eller 5 meter, eller 10 meter. Det er jo nogle af de ting, vi skal have fundet ud af med kunden. Så det kritiske område, hvad er det? Hvor bredt er det? Hvor langt er det? Det er den næste del af det. Og den sidste del er der nogle krav til nogle standarder, vi skal følge? Det vil sige, er der nogle af de her IEC-standarder, det vil sige, skal vi kunne observere, er der et krav for kunden i forhold til den del? Er der noget udbudsmateriale, der stiller krav til, at det skal kunne noget bestemt i forhold til et godt eksempel kunne være UEFA, det vil sige stadions. Når man begynder at skal lave overvågning til stadion, så er der et krav til, at der skal være 160 pixels per meter, før det er overvågningen er god nok. Så har vi mulighed for at forholde os til det og beregne det. Det har vi ikke ellers. Så sørg nu for, det kunne lige så vel også være, at der er nogle krav til noget varme. Kameraerne skal kunne leve op til nogle bestemte temperaturer. Så er der mange forskellige standarderkrav eller udbudskrav, der kan være til en opgave. Så sørg nu for at få de her ting dækket af først. Hvis vi så er færdige med vores planlægning, så kan man hoppe ind og gå i gang med selve vores værktøj. Måden man finder vores værktøj på, det er, at man starter med, vi ser her, hvad der skal en gang. Jo, gør vi lige sådan. Godt. Man starter med at hoppe ind på vores hjemmeside. Lige så snart man har hoppet ind på vores hjemmeside, så kan man gå ind på supportdelen. Så jeg vil lige se her, min PowerPoint, der lige driller lidt her. Sådan her. Så kan man hoppe ind på vores hjemmeside, og der kan man oprette et login. Hvis man allerede har lavet et login til vores Duelink Care-platform eller til vores partner-app, så skulle man gerne kunne bruge det til at logge ind. Når man så går ind og vælger at klikke login, så kan man gå ind og oprette sig, hvis ikke man allerede har gjort det. Det vil sige at registrere sig hernede. Når man går ind og registrerer sig, så kan man vælge, om man allerede er en Dahua-partner, eller det er en personlig konto, man laver. Personlig er rigelig fint. Det er et projekteringsværktøj. Når man går ind og registrerer sig, så får man en verifieringskode på sin e-mail, ligesom så mange andre platforme, man kan registrere sig på. Når man er inde der, så har man mulighed for at kunne logge ind efter det. Og så er vi sådan set klar til at gå ind og finde værktøjet inde på vores hjemmeside. Så går vi ind på support, og så går vi ned i tools. Lige snart vi er ved tools, så kan man scrolle ned. Så kommer man til det her, der hedder Project Design Tool. Det kan man så gå ind og vælge. Når man så kommer herind, så er man sådan set klar til at gå i gang med at designe. Den første del, inden det er, at man går i gang med at designe, det er, at man kan gå ind og vælge, hvilken database man gerne vil høre til. Det vil sige, tit og ofte, hvis det er i Danmark, vi arbejder, så vælger man at ændre den her fra global til Danmark. Går man ind og vælger Danmark, så finder man den database med de tilhørende kameraer, vi arbejder med her i Norden, så man ikke skal sortere i lige så mange kameraer. Lige snart man har gjort det, så er det, man har mulighed for at kunne gå ind og oprette sit første projekt. En af de udfordringer, der også er, når man så går i gang med at oprette sit projekt, det her kunne eksempelvis være en projektering, jeg har lavet med design-toolet.
Her, som I kan se, jeg har en dækning, noget af det, der overlapper. Er der nogen, der kan se et problem med det her? Måden at projektere det her på? Så det er fint for jer. Nu er der nogen, der skriver, du er udfordret. Jeg tænker, de fleste er jeg nok enige i, at man ikke kan bruge det her, fordi man har nogle af de her blinde zoner, så dem vil vi gerne minimere. Udover det, når man begynder at have klumper af kamera, der ser sådan her ud, kan det godt se lidt voldsomt ud. En anden måde at gøre det på, det kunne være den her måde. Det vil sige, her får vi så en 360 graders dækning. Til forskel fra det andet, der fik vi ikke en 360 graders dækning, men det var meget nemt at kable. Så for installatøren var det sådan set ganske fint, men for slutkunden, der ville det ikke give mening, fordi vi havde nogle blinde zoner. Det har vi ikke her. Det er sådan set rigtig fint at lave projekteringen sådan. Vi har fordelt kameraerne en lille bit smule bedre. En af de udfordringer, der så til gengæld kan være, det kan være sådan noget som det her. Det er, at vi har de her 111 grader. De her 2,8 mm kamera, det vil sige objektivet, der er meget bredt, er nogle af de mest solgte herhjemme. Jeg vil i hvert fald appellere til, at man i hvert fald tænker sig om, hvor det her det giver mening. For tit og ofte hele det her område, der er herude, det kan vi ikke rigtig bruge til noget, men vi spilder pixels på det. Så i det her tilfælde er det 5 megapixel kamera, og hvis vi nu bare prøver at vælge her omkring området, hvor vi har huset startende næsten, der har vi altså 63 pixels til rådighed. Og hvad betyder 63 pixels per meter til rådighed? Det betyder, at det falder under kategoriseringen, der hedder observe, det vil sige observation. Det vil sige, at vi har ikke en fantastisk tydelig detaljeret beskrivelse, eller nummerpladedetektering, eller ansigtsdetektering, eller genkendelse, identificering, men det kan se noget, og det er også okay. Kunne man gøre det smartere? En af de måder, man kunne gøre det smartere på, det er at vælge et andet kamera, som havde et 6 mm objektiv. Lige det kamera, jeg nævnte før, har ikke en 6 mm objektivløsning, men det har man eksempelvis i sådan et 55-41, som jeg helt klart vil anbefale. Prismæssigt ligger vi ikke langt fra. Og hvis nogen af jer har fulgt med i alt det her Acupic-promovering, vi har lavet, så hører de her 5-serier også under Acupic. Det vil sige, at man kan også udnytte nogle af de smarte algoritmer, så længe man selvfølgelig har en optager, der understøtter det. Men tilbage til det, vi snakker om. Hvis vi nu sammenligner det med det tidligere kamera, jamen så begynder vi at have 126 pixels per meter. Så falder vi under Recognize. Det vil sige, at kvaliteten bliver tydeligere. Det område, der er relevant for os, jamen det har vi sådan set stadigvæk. Så alt det, vi spildte pixels på, det har vi minimeret. Vi har sørget for, at overvågningen er blevet bedre og mere brugbar. Antallet af kameraer er stadig det samme. Det man så kunne gøre, hvis man spørger mig, fordi det typisk er facaden på området eller bygningen, der er den vigtigste, så kunne man vælge at lave det sådan her, så man har de her overlap her, de her 5 megapixel kamera. Så for det første, så har man en tydelig overlap i forhold til at kunne se ting tydeligt, men man begynder også at have en endnu bedre pixel ratio, det vil sige pixel per meter tydeligere, og vi kan stadig se hele vejen rundt om huset. Så man kan sagtens kombinere det og ændre på, hvordan man nu gerne vil have lavet sin løsning, eller projekteret sin løsning, men lærer man at placere kameraerne bedre og vælge de rigtige kameraer, så begynder man lige pludselig også at have mulighed for at kunne komme helt ned og identificere personer også. Herover, som I kan se, der har vi de her forskellige krav, der typisk er. Udover det, for bare at give en idé om, hvor meget det egentlig betyder, når vi går fra observation til genkendelse, som I kan se her, der er en verden til forskel i kvaliteten, og det er nogle af de her ting, jeg vil appellere til, at man går ud og promoverer og viser kunderne, så de har en forståelse for, hvad det egentlig betyder. Og endnu bedre, give dem nogle rigtige eksempler hjemme fra jer selv, eller spørg os, så vil vi hellere end gerne hjælpe jer med at lave nogle eksempler på nogle bygninger, eller hvad det nu kan være. Fordi det fortæller, det giver et meget mere nuanceret forståelse af det. Hvis vi går over til selve det her, vi går herover i gang. Hvis vi nu hopper over i værktøjet her, nu har jeg brugt rigtig meget af tiden. Hvis jeg går over i den her support-del og vælger Tools, går vi ind her. Jeg valgte på vores hjemmeside her og valgte Support, og så Tools. Så vi gerne kunne få noget værktøj, der dukker op. Medmindre der selvfølgelig et eller andet, der går i kage. Så vil jeg se her en gang. Godt, sådan her ser det ud, når jeg er logget ind. Hvis vi nu skal ind og oprette et projekt, så går vi ind her.
opretter et projekt, giver det et navn. Test. Eller vil det bare test? Herinde kan man smide sit firmalogo ind. Man kan smide det på som et vandmærke, så når man laver den her rapport, jamen, så får man faktisk sit firmalogo på. Farhandel og scenen kan vi så gå ind og vælge. I kan alle sammen godt se det her projektering, jeg er i gang med at lave, ikke? Ellers sidder jeg og laver det helt for mig selv. Det giver ikke mening. Godt. Super. Nu har jeg oprettet et projekt. Nu hopper jeg ind i projektet. Så kan jeg så gå ind og smide et kort på. Jeg kan vælge her enten et Google Map eller et floor map. Hvis jeg vælger floor map selv og uploader et billede eller en PDF-fil, så er det selvfølgelig vigtigt, at jeg putter størrelsesforholdet ind i, ellers så vil det ikke give mening. Når vi vælger Google Maps, så er der allerede størrelsesforhold på. Nu prøver vi lige at skrive Dagvart Danmark. Finder vi det? Det ser fornuftigt ud. BH Office. Og klikker vi OK. Fordi nu har vi sådan set nogenlunde der, hvor det er, vi gerne vil være. Så kan vi så gå ind og specificere det yderligere. Det er bygningen, jeg sidder i. Så lad os prøve at lege med en projektering, der er på bygningen her. Så er vi klar, så vælger vi Start Designing. Når vi så går ind og skal til at designe det, så kan vi sige, så har vi nogle forskellige værktøjer her. For mig giver det selvfølgelig bedre mening, at vi bruger et satellitkort, og det kan vi gøre ved at vælge hernede og trykke Satellite. Så får vi et satellitkort, så får vi så området, hvor vi har mulighed for det. Herover til højre, der har vi nogle værktøjer, sådan noget som, hvis man gerne vil gå tilbage, hvis der er en fejl, man har lavet, man fortryder, kan man hoppe tilbage eller frem. Man har mulighed for at se det her pixel layer, det betyder, at man får den her Detect, Observe, Recognize, Identify beskrivelse, den bliver meget tydeligt på kameravinklerne. Herinde har vi mulighed for at kunne gå ind og måle, hvis jeg klikker her, og klikker herfra, hertil, og så hertil, klikker hertil, så kan vi se, at vi har cirka 300 meter perimeter at gøre godt med. Dobbeltklikker jeg, så slipper den. Jeg kan vælge det her. Og herover har vi mulighed for at fjerne navnene på de enkelte kameraer, når vi smider dem på. Til venstre, der har jeg mulighed for at kunne gå ind og lægge kameraerne ind, og inden da, som I kan se allerøverst, så er det det her workflow, vi har. Vi har allerede været inde ved mapsene. Så er vi inde i designing-delen, hvor vi går ind og vælger kameraerne og smider dem på. Og så går vi ind i device-delen, hvor vi så kan vælge en NVR, og rapport-delen, hvor vi så kan eksportere og få en PDF-fil, der fortæller os om, hvad er det for nogle kameraer, vi har valgt, og hvilke optagelsesmedier har vi valgt. Så når jeg nu gerne vil vælge nogle kameraer, så kunne jeg godt tænke mig at gå ind og oprette nogle favoritter. Når jeg går ind og opretter nogle favoritter, nu sletter jeg lige den her og prøver at smide den på. Opretter en favorit her, så går jeg ind og vælger den her 5442, det er en af de modeller, jeg er rigtig glad for. Så kan jeg gå ind og vælge, at det er flere per side, jeg gerne vil vælge. Og her kan I se, at vi har nogle fastobjektivkameraer, vi har nogle varifocal-kameraer. Og en af de kameraer, som er mine favoritkameraer, det er det her. Det er det nye S3-kamera, som også er det, vi har promoveret rigtig meget af. Nu har jeg gået ind og lavet en markering på den her, at det er en af mine favoritter. Så på den her måde, så kan jeg nemmere også bruge den til andre projekter. Så lukker vi den her ned, og så går jeg over i favoritter. Og så kan jeg gå ned og finde det kamera, jeg havde lagt ind. Det var det her, og så kan jeg give det en note. Farhans favorit. Eller det kunne være 2,7 til 12 mm, eller hvad jeg nu vil kalde det. I kan se eksempelvis hernede på de termiske, der findes de forskellige objektivmuligheder. Det står der ikke i navnet desværre, så kan jeg gå ind og smide noter på der. Så det vil sige, at jeg har valgt et kamera her, og hvis jeg så gerne vil gå ind og smide det på, så kan jeg gå ind og finde det her, trække det ud, og så sige, at det skal placeres der. En af de anbefalinger, jeg typisk har til folk, det er, hvis jeg vender det om her, så det starter med, som I kan se, jeg kan vælge at justere på vinklen, og I kan se, afstanden fra kameraet står lige ovenover der, hvor jeg har musen, og der står også en forklaring på, hvor mange pixels per meter, der er tilgængelige der. Så tit og ofte, så vil jeg aldrig starte med at sætte et kamera på hjørnet og kigge rundt her. Jeg vil hellere vælge, at det er placeret herover af. Men hvis det nu var en perimeterregel, så vil jeg vælge perimetersikringsfunktionen herover i monitoring. Så kan jeg vælge IVS, perimeter. Og herover der kan jeg så vælge, om det er køretøjer eller personer. Nu vælger jeg personer her. Så kan I se, at afstanden begynder at være minimal her. Det vil sige, at det er et væsentligt mindre område. Og her, hvis jeg justerer vinklen på billedet, så har jeg mulighed for at kunne få mere eller mindre, alt efter hvad der er behov for. Nu detekterer det her kamera ikke på perimetersikring særlig langt. Så det jeg godt kunne tænke mig, det var at vælge det samme kamera i en 4x zoom. Og det går vi herind, fordi det har jeg allerede lagt ind som favoritter. Så går vi herind. I Selected, der er det de kameraer, vi sidder og bruger til projektet.
i favorites, så er det de kameraer, jeg har i min favoritliste. Så nu vælger jeg det samme kamera med et andet objektiv. Som I kan se her, jeg vælger at kalde det her for IVS Perimeter Protection. Gå ind og vælger personer igen. Prøv at lægge mærke til, hvor stor en forskel der er på den afstand, jeg har mulighed for at kunne lave perimetersikring. Så nu kan jeg lige pludselig placere et kamera helt herover. Og hvis jeg nu gerne vil måle afstanden her, så kan jeg gå ned i min range og klikke her. Og så kan jeg se godt, det er 15 meter, hvis det er det, der er kravet fra kunden af, eller behovet, eller hvad man nu vælger at kalde det. Det vil sige, baseret på det, så placerer jeg mit første kamera. Og så kan vi så se, hvis vi zoomer ind, så har jeg det her område, som er et blindt område. Det vil jeg selvfølgelig gerne dække. Og i det her tilfælde, når det er sådan en perimeter, så vil jeg ikke vælge det kamera. Så jeg vælger delete, eller lad os nu bare lade det være måske. Det her kamera kunne jeg godt tænke mig at kopiere, fordi det passer med det her, jeg skal bruge det til. Og herover der kan jeg også godt se farveforskelle på de forskellige modeller. Nu det her er grønt, og det andet er blåt. Og hvis jeg nu klikker herude i kortet, så kan jeg se, det er det, jeg får ud af det. Og hvis jeg går ind og vælger i min pixel layer, så får jeg sådan en klar beskrivelse af, det var det, jeg valgte, fordi det var perimetersikring. Hvis jeg går over til min monitoring range, så kan I se her, så kommer alle de her recognize, identify, alle de her forskellige bliver markeret med stiplede linjer. Så på den måde, så har jeg en bedre forståelse for kvaliteten, jeg gerne vælger. Så hvis jeg nu går tilbage og vælger et kamera mere, her kan jeg vælge at sige, at jeg skal skulle have nogle flere. Så jeg går ind og vælger 2 mere. Jeg skriver quantity 2 ved at vælge copy, og så dukker der 2 mere op. Dem kan jeg så navngive, som jeg har lyst til. Heroppe i navnet her, der kan jeg gå ind og vælge dem individuelt, som I kan se, den laver en parentes 1 og parentes 2. Dem kan jeg så selv gå ind og rette i navnet her. Men hvis vi nu skulle lave en fornuftig projicering i forhold til, hvad jeg synes giver god mening, så vil jeg vælge at placere et kamera, der er modsat, som laver et overlap. Og i det her tilfælde, som I kan se, så er det stadig en IVS-regel, det vil sige, det er hertil, vi kan detektere, fordi så er vi over på de her 222 pixels per meter. Nu kan I se, at jeg har et fornuftigt overlap, og afstanden her kan jeg så lige måle her. Den er omkring de der 3,5 meter. Den kan jeg jo så vælge at lave et endnu bedre overlap, hvis jeg nu gerne vil sikre mig, at det var et større overlap ved at placere kameraet længere væk, eller omvendt på det andet kamera. Men læg mærke til, hvor lidt der så skal til i forhold til antallet af kameraer, fordi jeg begynder at få en smallere vinkel, som ser længere, og endnu bedre, når personer er langt væk fra kameraerne, så får jeg en bedre vinkel på deres ansigter eller køretøjerne. Det giver mig bedre mulighed for at kunne se en eller anden form for nummerplade, hvis det var det, der var behov for. Og herover kan jeg så vælge at smide den modsatte vej, vælge at fortsætte her, fordi det tidligere kamera her, det overlapper. Men det her skulle i hvert fald gerne kunne give jer en simpel forståelse for, hvordan man kan vælge at placere de enkelte kameraer her. Jeg kan også godt vælge, hvis jeg nu tog et termisk kamera, eksempelvis, og ville smide ind i det her projekt, det her over en gang. Det kunne jo være, at der var nogle krav fra kunden af, at de gerne ville kunne detektere med endnu højere pixelkrav. Så har man mulighed for at justere nogle af de her. Eksempelvis har man et pixelkrav, der hedder 1000 pixel per meter, hvis vi snakker inspektion. Så er det maskiner, mindre, meget detaljerede ting, vi gerne vil se. De ting kan man så rette til, og så har man mulighed for at se, hvilken afstand man kan detektere på den måde. Hvis vi nu hopper over i de termiske kameraer her, så hopper vi over her. Nu kan jeg så vælge en af mine andre favoritter her. Det kunne være en BF 5441, som er en 13 mm, den kunne jeg trække ud her. Og på samme måde, når vi begynder at snakke om termiske kameraer, så har vi den her DRI-afstand. Men i det her tilfælde, der vælger jeg den her funktion her, som hedder 8,2 pixel per meter, når vi snakker et BF 5441. 5441 er hybridkamera, det er derfor, der er 2 objektiver her. Jeg kan vælge det første, det er det termiske, det andet, det er det visuelle. Så på den her måde, så har jeg mulighed for at kunne se forskel på vinklerne. Det er derfor, det ser lidt rodet ud der. Så hvis jeg nu vælger den her, så har jeg mulighed for at se lige præcis hertil. Det er det, jeg kan detektere med det her kamera her. Som I nok kan se, hvis vi snakker forskellen mellem den afstand og den her afstand, der dækker det termiske kamera markant mere. Det vil sige, at vi får faktisk i forhold til installationsdelen, så får vi faktisk et kamera, der gør sig væsentligt bedre. Det vil sige, vi behøver kun 2 kameraer til hele den her afstand, der er her. Nu vælger jeg sådan set bare at kopiere den her. Smide en mere på. Og den kunne jeg godt tænke mig at justere på den termiske. Som sagt, herover kan jeg vende vinklen.
Og heroverfra, så har jeg sådan set nok til at kunne gå ind og detektere en person. Så 2 kameraer i det her tilfælde er rigeligt. Så på den måde er det meget nemt for mig at finde de rigtige kameraer. Hvis vi nu snakker termisk kamera, så har vi behov for også nogle gange at lave en eller anden form for varmedetektering eller temperaturdetektering. Heroverfra, der har vi noget, der hedder heat detection. Heat detection er typisk det, der også refereres til via brand. Grunden til, at man har ændret navnet, det er, fordi man må faktisk ikke helt kalde det branddetektering, medmindre det er en algoritme, som 100% faktisk detekterer branden. Og branden kan man have sådan lidt bredt begreb af, fordi det starter jo et eller andet sted, og det er jo en temperaturændring, der typisk er der. Så hvis man vælger heat detection, som standard lige nu i værktøjet, er det sådan, så det er, at den som udgangspunkt tager udgangspunkt i en brand, som er 2 gange 2 meter, det vil sige en brand, der er 4 kvadratmeter. Det kan man godt minimere, det vil sige, hvis det er, at det skal være 1 gange 1 meter, så kan man ændre det her pixelkrav, fordi for at detektere den, så hvis vi går ned på 4 pixels per meter, så giver det det samme, som hvis det havde været 2 gange 2 meter. Så på den måde, så kan vi så gå ind og minimere afstanden. Som I kan se, så har jeg lige pludselig rigelig afstand med sådan et kamera, hvis det er, at jeg skal detektere en brand, som er 1 kvadratmeter. Og jeg kan så gå ind og justere det. Nogle af de her parametre kommer til at blive ændret, sådan så vi faktisk meget nemmere kan vælge størrelsen på den fysiske brand, i stedet for at vi skal forstå pixelsene. Men som udgangspunkt, som sagt, så vil den være 2 pixels per meter, som så betyder, at branden er 2 gange 2 meter. Hvis vi så vælger at gå over i den anden del her, går vi lige ind her, så har vi også noget andet her, der hedder temperature monitoring. Temperature monitoring, når vi skal monitorere temperatur, så er det typisk et meget mindre område, vi har at skulle måle temperatur på. Det er typisk ikke et område, der er 2 gange 2 meter. Så som udgangspunkt har man valgt, at området skal være 10 gange 10 centimeter. Så det er et meget specifikt område. Hvis vi nu gerne vil lave det om til, at området var 1 gange 1 meter i stedet for, så er det egentlig bare at ændre det her til 7 pixels. Så begynder vi at have mulighed for at kunne detektere, går vi lige herover igen, et eller andet, jeg lige fik lavet forkert. Her, sådan der. Så det vil sige, nu kan I se, nu begyndte afstanden at være væsentligt større. Det vil sige, at jeg har mulighed for at komme helt ud på 110 meter cirka, hvis det område, jeg skal måle temperatur på, er 1 meter gange 1 meter. Ellers så bliver det selvfølgelig væsentligt mindre, hvis vi går ned til de her 70, fordi så er vi 10 meter fra kameraet. Så det er sådan værktøjer skal bruge, når vi laver temperaturdetektioner. Nogle af de her ting kommer til at blive optimeret i forhold til at vælge objektstørrelse, så det er noget, vi arbejder på. Nu har vi valgt nogle kameraer. Jeg håber, det har givet jer en forståelse for, hvordan det her ser ud. Så kan vi hoppe videre til device-delen. Den er forholdsvis simpel. Herover får vi at vide, hvad er det for nogle enheder, vi har valgt til selve løsningen. Og på de enkelte grupper her, det kommer også til at blive ændret til, at man kan vælge det 100% individuelt. Så kan jeg klikke på tandhjulet her, så kan jeg vælge, hvordan skal det her kunne optage. Og derfra, når jeg vælger scene, så har jeg mulighed for at vælge det her med komprimeringen, hvor god en kvalitet skal det være. Og når vi snakker de her termiske kameraer kontra de visuelle kameraer, der er der selvfølgelig forskel på, hvor mange kanaler der er. Og herover kan vi se, at bitraten er allerede forudbestemt, og vi har mulighed for at kunne justere i det, hvis der er højere krav til det. Vi har også mulighed for at kunne vælge en custom period. Det vil sige, hvis ikke det er 24 timer, vi gerne vil optage, så kan vi selv gå ind og lave et skema. Og det går vi ind og vælger ved at vælge custom. Vi kan give det et eller andet navn, skema 1, eller dag, eller hvad man nu vil. Så vi vælger, hvor mange dage vi snakker om, og så kan vi vælge at så sige, jamen det her, det skal gå fra 6 til, lad os sige, 12. Så kan vi gå ind og fjerne det her. Det her kan vi så gå ind og kopiere til alle de andre dage, eller hvis det kun er arbejdsdagene, kan vi gå ind og ændre det, og så kan vi gå ind og vælge skemadag her. Så på den her måde, så kan vi vælge de enkelte skemaer. Som udgangspunkt har jeg bare ladet de andre være, som de er, 24/7. Nu er vi sådan set færdige med at vælge, hvordan parametrene skal være for alle kameraerne. Hvis vi så hopper over i storage-delen, så forklarer den mig, hvor meget læringsplads der kræves, før du kan løse den her opgave i forhold til NVR'en og harddiskene. Der står, hvor mange megabit det her det bruger, alt efter hvordan man justerer dem i de her sceneopsætning i bandwidth, så vil den fortælle, justere op og ned på det, og så hvor mange kanaler det drejer sig om. Når jeg så går ind og vælger storage, nu kan jeg eksempelvis vælge en af dem, vi bruger rigtig tit, NVR 5216, og hvis vi nu tager den i den nyeste model, så kan jeg gå ind og vælge den.
Så fortæller den mig så, om det er nogle 16 terabyte diske. Jeg kunne vælge måske en 8 terabyte disk er nok, og herover står der, hvor mange diske jeg skal bruge. 1 ud af 2 diske er nok, fordi den her maskine har kun plads til 2 diske i. Så på den her måde, så har jeg nemt ved at vælge den NVR. Og en god anbefaling herfra, det er ikke altid nøglen at vælge rigtig store diske, hvis det er lidt større løsninger. Jeg ville faktisk foretrække, at man havde flere mindre diske, fordi så kommer vi i karambolage med skrivehastighed, når vi snakker rigtig mange kameraer. Så på denne måde har jeg valgt min NVR, så er jeg klar til at lave en rapport. Som I kan se her, der står der samme information, som der er her. Går vi ind i den her report, så får vi at vide alle de ting, der nu skal bestilles. Det her kan man sende til distributøren eller til os, så har vi alle sammen en meget, meget tydelig forståelse for, hvad det egentlig er, I har behov for. Installationsrapporten, her har vi mulighed for at kunne se, hvilke vinkler og afstande de her kameraer er placeret på. Alt det er illustreret på tegningen. Hvis vi går over i systemplanen, så får vi for det første vinklerne på alle de enkelte kameraer og en tegning også, som vi så kan eksportere. Så på den her måde, så kan vi generere en rapport, og alt vores projekt er så gemt inde i vores cloud, og den kan vi altid tilgå og lave ændringer på. Fordi det kan jo sagtens være, at kunden får et andet ønske om at lave tingene om, så har man de her tidligere rapport fra rapport nummer 1, hvordan var den lavet, og så har vi så mulighed for at kunne gå ind på de enkelte kameraer, og så zoome ind, og så se, jamen, hvor var det henne, de var placeret. Det her er lige så vigtigt i forhold til en montør, der gerne skal have en idé om, hvordan skal han placere tingene, skulle han gerne få hjælp til. Så det var egentlig sådan set det, jeg havde til jer i forhold til det her Project Design Tool. Jeg ved, vi gik lidt over tid. Jeg håber, det er okay, og jeg håber, det gav mening for jer, og I fik noget ud af det. Nu er I velkommen til at stille nogle spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål til værktøjet, eller til mig, eller hvad det nu ellers kunne være. Velkommen, Søren. Jeg er glad for, at det gav mening. Og som jeg også nævnte i starten, der er ved at blive ved med at blive implementeret opdateringer og tilpasninger og justeringer og nye ting, der bliver implementeret, der skal gøre det endnu bedre, så det er på vej. Så det er i den spæde start. Men jeg vil helt klart anbefale jer, gå ind og oprette en profil, hvis ikke I har det i forvejen, og begynde at lege med det her værktøj. Det er helt sikkert noget, der kan gøre tingene en lille smule nemmere for at lave en god projektering. Og have den der forståelse, som jeg nævnte før med, det er ikke altid lykken at vælge 2,8 mm, hvis det er en perimetersikring, så er det et selvmål, hvis man spørger mig. Man sparer rigtig, rigtig mange udgifter på medarbejderomkostninger i forhold til placering. Kabling kommer der til at være en kæmpe besparelse på, hvor mange switche, NVR'erne, alle de her forskellige ting kan man spare på, hvis man vælger de rigtige kameraer til opgaven. Så der er nogen, der er i gang med at skrive nogle spørgsmål. Velbekomme, Jesper. Man har også en offline version. For dem af jer, der kender den offline version, den er der stadigvæk. Og der kan man så importere nogle af de projekter, man har lavet tidligere, hvis man har behov for det. Men jeg vil anbefale, at man hovedsageligt arbejder med den online version. Det er den, der ligger al udviklingen for os af. Velbekomme, Sune. Jamen, hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg sige tusind tak for deltagelsen. Tak fordi I gad at lytte på mig. Jeg håber, det gav jer noget, og jeg håber at se jer til det næste webinar. Så pas på jer selv og bliv bedre til at planlægge og projektere alle de her ting. Tænk over det. Det her skulle helt klart gerne give jer en fordel over for jeres konkurrenter, at I har mulighed for at kunne vælge, hvad det er, der bliver sat op, hvordan det bliver sat op, og I kan forsvare det. Så tusind tak for at deltage i det, og lad os fortsat få lavet nogle stærke, gode løsninger derude, der giver mening.